Jeg synes, Lundevænge er et fantastisk sted, bortset fra, at lejlighederne er gamle. De er slet ikke tidssvarende i forhold til, hvad man forventer af en lejlighed i dag. De er kolde. Vi har mange fugtskader herude. Vores køkkener er gamle. Vores toiletter er gamle. Og der trænger virkelig til at blive renoveret herude. Jeg synes, chancen for at få lavet den her helhedsplan, den er fantastisk. Jeg forventer mig meget af det. Jeg forventer selvfølgelig også, at beboerne bakker op om det. Jeg ved, bestyrelsen gør. Det er vigtigt, at vi kommer det her igennem for bevaring af hele Lundevænge. Vi har været her siden nogen af 30, så jeg forventer rigtig meget af det herude. Jamen, vi har jo fået totalt renoveret hele rækkehuset, faktisk fået et helt nyt hjem. Det har givet noget lys og rummelighed faktisk. Ja, køkkenvinduerne har givet rigtig meget lys i vores lille køkken, og hvor vi før i tiden havde en bjælke i midten med væg og faktisk vindue hele vejen hen. Så har vi så for at skubbe vinduerne hen i midten. Og selvom der er væg her, så er der faktisk mere lyst i køkkenet. Før i tiden, der skruede vi radiatoren op på 5, og de stod og blæste for fuld hammer, og alligevel sad med tæpper og tykke sokker, og jeg ved ikke hvad. Og vi kunne faktisk se stearinlys og gardiner, som det blaffede. Nu skruer vi op på 2, og så har vi det mega varmt, så det har jo stor betydning. Udvikle vores område, modernisere vores område. Den største udfordring er i virkeligheden for rådgiveren og for beboerne at kunne kigge lidt op i luften og se lidt mere helhedsorienteret. Hvordan er det, man ønsker, at Folehaven skal udvikle sig og se ud inden for de næste 25-30 år? Det hele startede med vores gavle, som jo er dårligt isoleret og som giver fugt ind i boligerne og sådan noget. Det kan vi ikke leve med. Når vi nu skulle have lavet gavlene, så blev vi jo enige om på forhånd at sige, hvis vi skal lave de her gavle, så kan vi bare gå hen og isolere dem, men vi vil da godt have noget mere værdi ud af det. Vi vil godt have udviklet vores område, moderniseret vores område. Det var i virkeligheden startskuddet til, at vi går ind og laver en helhedsplan. Vi går ind og kigger på dels gavlene her, hvor man kan se, at vi har lavet et elevatorzone på en af dem, og nogle nemme adgangsforhold til dem, som måske bliver handicappet undervejs. Jeg glemmer måske også lige at fortælle, at grunden til alle de her ting, alle de her idéer, er også den workshop, vi har holdt sammen med beboerne, som har kommet med nogle bud på, hvad det er, der skal gøres ved tingene herude. Vi vil jo gerne have en hel masse forskellige gode bud på, hvordan skal Folehaven se ud. Vi skal i gang med at renovere nogle gavle, og grunden til, at vi i det hele taget gik i gang i sin tid, det var, at vi fik at vide af nogle af beboerne, at der løb faktisk fugt ned ad væggene. På nogle af de der gavlelejligheder, ja, skide koldt, som man også kan sige. Nu er der fjernsyn på, ikke, så I skal lige tænke over, hvad I siger, ikke, og hvordan I gør det. Ikke? Vi har sådan en dejlig gavlelejlighed, dejlig stor lyslejlighed. Alt andet lige, den er dejlig lys. Og kold. Det kan godt være, det er koldt. Når man laver en helhedsplan, så ser man ikke på sådan en lille ting, så ser man på, sjovt nok, helhed. Det er jo et godt område med mange aktiviteter, børnefamilier og sports. Men jeg kan jo ikke skrive det alt sammen. En tryggere bebyggelse, offentlig rum og veje, de skal være trygge, der skal være godt lys, og vores belysning, det kunne godt blive bedre, ikke? Og gårdrummene har vi arbejdet med de sidste 10 år, og her kommer der så nogle yderligere forslag til, hvordan man kan takle de her gårdrum. Den her sideplads med pejsen, den bliver brugt rigtig meget. Det herude, der havde vi ungdomshus allerede i 56, men det er også det samme ungdomshus, som var i 56. Der står der i dag. Det kan vi ikke leve med. Vi bliver nødt til at give de unge nogle bedre muligheder, også nogle bedre fysiske muligheder. Og så er der en ting, som jo altid hører med, når man begynder at lave byggeri, større renoveringer. Tilgængelighed. Ja, vi skal da sikre, at der også er tilgængelighed i forhold til, at beboere, der bor herude, for eksempel kommer til at sidde i kørestol, så skulle de jo gerne have muligheden for at blive boende og kunne komme ind i en anden bolig. Bæredygtighed, det er jo en vigtig del. Vi har brugt meget tid på at studere, hvordan man gør andre steder.
Ja, vi har i samarbejde med Vitras tegnestue holdt nogle workshops, hvor vi har diskuteret og talt om, hvad vi egentlig kunne tænke os, det her boligområde skulle udvikle sig til i fremtiden. Det er jo en uhyre kompliceret proces. Det handler om at skabe medejerskab. Det er ikke bare noget for arkitekter og bestyrelser og sådan nogen, der er dømt til at beskæftige sig med. Det er noget, vi skal have alle beboerne inddraget i. Og det prøver vi at gøre på forskellige vis. Blandt andet ved at holde nogle workshops, hvor beboerne bliver inviteret. Og så sørger vi for at lave noget materiale efterfølgende, der viser, hvad der så er foregået på de der workshops. Og nogen ser det og får måske lyst til at deltage næste gang.